Hej og velkommen til. Jeg hedder Maria Ervild, og velkommen til dagens Halloween-video. Inden nogen bliver helt bange, så er det her bare plastik, og det er sådan noget gummi, og det er sådan noget Halloween-udsmykning. Og jeg vil prøve at se i dag, om jeg kan lave slim kun ved brug af de her klamme hænder. Som I kan se, så er det to højre hånden, så vi må lige sådan få det til at lykkes. Men jeg vil prøve at se, om jeg kan bruge de her hænder i stedet for min egen. Jeg kommer dog til at holde fast i dem, fordi at, ellers kan jeg ikke rigtig få det til at lykkes. I slutningen af videoen kommer jeg også til at lave en anden slags slim, og der kommer jeg til at bruge mine egne hænder. Det første, vi starter med, det er, at vi skal have noget lim i. Og jeg har valgt en lim, som er rigtig nem at hælde ud, hvor man ikke behøver at trykke så meget, fordi at, jeg kan ikke trykke noget med de her hænder. Så vi skal have denne her lyserøde lim, og så håber jeg lidt, at jeg kan farve den rød, hvis jeg kan finde ud af det med de her hænder her. Åh, nej. Ja, det går da meget godt, det her. Åh, nej, det er lige ved at falde, det her. Nu skal vi have noget natron i, og det bliver rigtig, rigtig spændende, fordi de her fingre kan jo som sagt ikke bøje. Men lad os prøve at se, om vi kan hælde lidt. Jeg håber seriøst ikke, at det er det hele, der ryger ud. Og nu bliver det jo rigtig spændende, for nu skal vi jo faktisk dreje rundt, og jeg har ikke rigtig mulighed for at holde en ske. Så jeg vælger at klistre en ske fast på den her hånd her. Jeg tror ikke, det har gjort det særlig meget lettere, fordi at, den er stadigvæk mega, mega blød. Men nu prøver vi. Okay, jeg kan simpelthen ikke dreje det mere rundt. Jeg kan se, at der stadigvæk ligger klumper af sådan noget natron nede i bunden, men jeg kan ikke dreje det mere rundt. Og så er det tid til kontaktlinsevæske. Okay, der kommer simpelthen kun dråber ud af gangen. Prøver vi en ny måde at dreje rundt på. Vi holder den simpelthen sådan her. Okay, folkens, jeg kan ikke dreje rundt med de her hænder. Så jeg kommer til at lige at dreje den hurtigt rundt. Og så er det simpelthen de her klamme hænder, der kommer til at lege med slimen til sidst. Som I kan se, så var det mega svært, og nogen synes måske, det er mega, mega fjollet, men igen, slim er altså bare til at have det sjovt med. Og jeg har haft lyst til at prøve det her, siden jeg så de her i Rema, eller var det Netto, jeg kan ikke helt huske, hvor det var, jeg så dem. Men jeg har bare haft lyst til at prøve det her så længe. Men jeg kommer lige til at lave det sidste på den her slim, uden de her hænder. For jeg vil rigtig gerne have, at der kommer en lille smule rød frugtfarve i. Som man kan se, så har jeg selvfølgelig fået totalt meget frugtfarve over det hele, men det er helt okay, fordi det her det er Halloween, så ja, pyt med det. Grunden til, at jeg valgte at lave sådan en forholdsvis simpel Halloween-slim som den første, det var simpelthen fordi, at det ser rigtig, rigtig fedt ud, når man laver den i sådan en her bøtte. Og det er bare sådan en lufttæt beholder. Jeg starter med at putte en lille smule af den røde slim ned i bunden. Og det kan godt være, at I skal lave mere, det kommer an på, hvor stor jeres beholder er. Og så tager jeg sådan et her rigtig klamt plastikøje, og det er et, jeg har købt i Rema. Og så ligger jeg det her foran, og jeg laver også et på den anden side. Og så er det ellers bare at hælde slim rundt om. Og så lader den stå lidt, fordi så kommer det til at flyde ned rundt om øjnene, og så ser det altså bare rigtig, rigtig, rigtig klamt ud. Og det er en super hurtig og super let måde at lave sådan en ret klam Halloween-slim. Prøv lige at se, hvor ulækker den ser ud. Men lad os komme i gang med Halloween-slim nummer 2. Og der kommer jeg ikke til at bruge de her hænder, fordi hold nu op, det var svært. Til den næste slim, der skal vi lave en helt almindelig hvid slim. Og den må gerne være til den lidt mere klistrede side. Det vil sige, at den skal altså ikke være sådan helt aktiveret. Og så skal der faktisk næsten ikke mere i. Vi skal bare aktivere den nu med noget natron og kontaktlinsevæske.
Og nu vælger jeg faktisk at stoppe med at aktivere den, fordi jeg vil rigtig gerne fylde den her slim med en masse hvide foam balls. Og den her slim kommer helt sikkert til at skræmme mig, og den kommer måske også til at skræmme en masse af jer andre, fordi vi skal lave den ultimative edderkoppeslim. Og de der hvide foam balls, det er sådan nogle små edderkoppeæg. Jeg synes allerede, det er mega klamt at sidde og snakke om det nu. Men det, jeg synes, der er rigtig godt, når man laver slim med foam balls, det er, at man lige putter dem i, når slimen næsten er aktiveret. Fordi så er det meget nemmere at sørge for, at de ikke falder ud, fordi den ikke er klistret nok. Der kommer altså en lille smule rødt, der smitter af, men det er simpelthen fordi, at jeg har det der frugtfarve på mine hænder. Men nu kan I se, at hvis jeg havde aktiveret den her slim meget mere, så var mange af foamballsene faldet ud. Men fordi den er så klistret, så er der mange af dem, der bliver siddende i. Lige nu ser den jo ikke særlig uhyggelig ud, men lad os fylde den med en masse edderkopper. Hvis vi hører noget rigtig klamt, så kunne man jo forestille sig, at alle de her foam balls, der falder ud, det er simpelthen fordi, der udklækkes nye edderkopper. Så kan man rigtig sidde og skræmme sig selv og have sådan en rigtig Halloween-uhyggelig slimleg. De her to slim, jeg har vist her, det er super enkle og meget, meget lette slim. Og det er simpelthen fordi, at nogle gange synes jeg simpelthen, at slim kan blive så avanceret, og man skal proppe en masse i og gøre det så svært som muligt. Og tit så er det bare sjovt bare at gøre det så enkelt som muligt. Og det kræver bare ikke mere end sådan nogle små plastikedderkopper for at gøre den uhyggelig. Eller sådan et stort, klamt øje. Fordi det her, det ligner virkelig bare sådan en, ja, det ser rigtig, rigtig ulækkert ud. Og hvis man lavede den grøn, så kunne det være sådan en heksesuppe med øjne i og den slags. Der er så mange muligheder. Men tusind tak, fordi I så med. Og hvis I skal ud og fejre Halloween, så pas rigtig godt på hinanden. Og vi ses igen til næste video. Hej hej!